Det var sjovere, da gang du fod der. Det var godt, man kan. Det hest. Var det ikke fint nok? Ja,
Og det, tror du ikke, det er det? Og give slip på den ene tøjle, så bare... Hej! Hold da op! Det kunne være så spændt gjort! Godt være, det var en god idé. Du har haft mange ryttere på dig i dag.